Det var virkelig, virkelig sjovt. Det var ufattelig sjovt. Der var mange gange, hvor jeg havde lyst til at grine, hvor der ikke var nogen andre, der grinede. Og så tænkte jeg, okay, jeg lader lige være. Men det vi har lært, det er jo sådan, medbring cola. Ja. Medbring cola, det er det medbring vigtigste. Medbring cola-kvinde. Medbring cola-kvinde. Det er det, vi har lært. Men hvis vi skal give den på en skala fra blå til hest. Så vil jeg meget gerne give den halvanden pony. Halvanden pony. Og det er meget godt. Så tæt på knu.